God aften. Klokken er 11:45. Eller 20:12. Jeg har lige brugt en time og kvarter mere på at kigge på Anders Sandblad. Jeg faldt i søvn. Så jeg vågnede ved tiden her. Jeg nåede til episode 12. Så jeg bare ved at kopiere det der Anders Sand, halløj, jeg kiggede på. Og jeg fik jo 700 Anders Sand-blad fredags. I dag er det tirsdag i morgen, så jeg bruger hver dag på det nu. Episode 12. Og den er lige ved at være færdig. Jeg synes stadig, den er spændende, men den er rigtig lang, der er den. Nu ser det ud som om, YouTube, at jeg ikke har set episoder, men det har jeg altså. 12, 13, 14, så der, jeg tror ikke, jeg kan nå at sætte den færdig i aften, fordi jeg skal så sove ved et tid om en time, eller sådan noget, skal jeg prøve at sove. Jeg kan sætte den her færdig og en episode mere, og lidt mere af den næste måske. Så jeg synes det ikke er spændende, men den handler jo om 100 unge, og det er sådan science fiction. Serie, hvor der er sådan en rumstation, der hedder Arken, der kredser rundt om jorden. Det er sidste rester af menneskeheden, fordi der har været atomudslip eller sådan noget 100 år siden. Og så sender de 100 unge, som har siddet i ungdomsfængsel, ned på jorden og ser, om de kan leve på jorden. Men så er der altså nogle andre jordmennesker, der har levet og overlevet. Det er ikke hende der. Der er sådan nogle jordboer. Og så er der nogen, der bor i et bjerg, som ikke tåler stråling. De bor i en bunker sende i bjerg. Det hedder Mountain Bjergmenneskerne. Og de har super overlevende teknikker og sådan noget. Og de, ja, det er sådan en lang, det er en kæmpe lang en der med og så videre. Og det nu, så kan jeg lave noget video i morgen. Jeg uploader det her i morgen nok.